Hej allesammen, det er Hamon her. Her i dag vil jeg gerne lige lave en hurtig opdatering, fordi at jeg er i gang, som jeg sagde før, så er jeg i gang med at lave nogle anmeldelser. Og derfor vil jeg gerne lige vise, hvordan man ligesom kan optage de spil, man gerne vil filme. Det første, man gør, det er at man tager konsollen, og i mit tilfælde vil jeg så bruge Wii'en nu. Jeg vil bruge Wii'en her, og så kan man bruge de her tre composite eller sammensat video. Stik her. Og dem her, dem skal man så sætte ind i computeren. Og det skal så være i Destiny selvfølgelig. Nu ved jeg ikke lige om man kan se det, men altså selvfølgelig så skal den gule passe til den gule. Og den røde skal passe til den røde og så videre. Og den hvide i den hvide selvfølgelig. Den gule, den gule farve, det er så videoen. Og rød og hvid, det er så den, det er så lydende til den. Sådan der. Og nu har jeg tændt computeren her. Nu ved jeg ikke lige om I kan se det, men altså, når man har tændt computeren, så skal man også have et program til at kunne optage tv-film med, eller sådan noget i den stil. Og i mit tilfælde, det hedder en Power Cinema. Den hedder Power Cinema eller Cyberlink. Og så skal man gå ind hen på tv. Hvis du bruger Windows Media Center, så er der garanteret en eller anden menu, hvor der står, at hvor man kan optage video med. Men altså her, så går man hen til AV-knappen herovre, hvis der er det på, hvis der er det på Windows Media Center. Og så går man herned og trykker sammensat. Så kan I se, at der kommer noget nu. Og så kan man optage her på den røde knap. Og selvfølgelig så opdaterer den også lyden. Men så ulempen ved det er, at der ikke kommer noget på selve skærmen her. Men det vil så være en fordel ligesom at tage den her. Jeg ved ikke lige hvad man kalder den. Den der ting, Bluetooth ting, som gør at man kan, at man skal bruge Wiimote og Nunchuck'en til det. Så kan man ligesom bruge Wiimote'en her. Og så kan man styre med den, jeg ved ikke om man kan se det. Jo, se. Og så har jeg sat den her op. Den der trådløse Bluetooth enhed. Så går man sådan her, og så kan man ligesom optage det. Nu skal jeg lige have noget lyd på, så I lige kan høre den. Vent lige 2 sekunder. Jeg ved ikke lige hvorfor. Så vi kan lige høre nogle lyd her. Sådan der. Nu burde de kunne nu skal I bare afspille det. Men et problem mere, det er så at jeres stemmer ikke kan komme med i det her. Det I skal gøre, det er så at bruge en optag det her. Og så bruge en separat separat mikrofon. Og så optage den på den måde. Så både den her videofilm her kommer med lyd, og din stemme kommer bagefter, så. Nu kan jeg lige vise dig et eksempel. Vise jer et eksempel her. Ja, nu siger vi bare lige, vi optager her. Sådan der. Ja, nu optager vi alt det her, vi laver nu. Nu skal lige. Nå ja. Så nu kan I se, at den virker med lyder det hele, og det hele virker. Og som jeg sagde før, så kommer der ikke nogen billeder her, så det er så et problem, hvis nu man skal optage med PS2'en, PlayStation 2 eller den her med den der Xbox. Så det kan godt være et problem. Og men det er også den ene måde, man kunne gøre det på. Den anden måde, hvis man gerne vil have den på sin bærbare computer, der skal man så have en slags disk, jeg kan lige huske hvad den hedder. I 2 sekunder.
Der er der sådan en slags der er sådan en slags kabel, som overfører de her tre ting op til en USB-kabel. I kan prøve at spørge jeres computerforhandler om det her. Jeg ved ikke lige, hvor meget det koster. Men altså, de her tre ting i et USB-kabel, altså bliver lavet om til en USB-kabel, og så kan man sætte den på bærbar computeren, og så på den måde kan man ligesom overføre sin skærm til TV på. Men altså, der er sådan en anden metode. Den er så måske lidt nemmere, fordi at her skal man så bruge en splitter, en slags anden udgave af det her, hvor man ligesom i et andet udgang end alt det her, der skal man så have en splitter hedder det. Det hedder en splitter. Jeg kan lige forklare det ordentligt. Men altså, hvor man putter flere stik i en samme container. Og på den måde kan man så både få noget på fjernsynet og så en på computeren. Det er jo så en af de måder, man kan gøre det på. Jeg håber så, I forstår, hvad jeg mener. Så hvis der er nogle spørgsmål, så bare skriv en kommentar eller noget. Men altså, jeg er i hvert fald færdig med at optage min anmeldelse, så jeg vil gætte på i løbet af næste uge, så vil jeg blive færdig. Så husk at gå ind på min blog hjemmeside, og vi ses alle sammen. Hej.